whole night, the aftermath. Oh nein, wie's wilden Vibe. For han var blodtørst i en dag. Gik ud på gaden for at jage. Men det er ikke brød, han leder efter. Det er et liv, han skal tage. Oh nej. Det er som om man ikke forstod en mening med, at man ikke bare kan tage en mands sjæl, at man ikke bare gør, hvad man vil. Nej, ikke den vej. Den vej. Oh nej. De efter mig har dæmoner lige hen. Her omkring er engelsk sjældent. Oh nej, vis hvilken vej. For jeg føler mig ikke held, og jeg har svært ved at vende. Jeg får dig ingen rum i her. Alle sammen er så der ihjel. Og første gang er det godt op ad dig. Har du allerede solgt din sjæl? Hvem er du til at tale til ham? Hvem er du til at vurdere, hvad der galt med ham? Og altid var den samme, når SSS bare sagde, har det bare svært, der er dæmoner gennem space. Har det lige meget, hvor han løber hen? Det er som om, man har følt sig igen. Vil ikke huske, men han kan ikke glemme. Og han gør det en gang til. Hvis det er noget, han skal, men ikke vil, så slet op og jeg til stille. Oh nej, de efter mig har dæmoner lige hen. Her omkring er engelsk sjældent. Oh nej, hvis hvilken vej. For jeg føler mig ikke heldig, og jeg har svært ved at vende. Jeg får dig ingen rahmi her. Alle sammen er ved stå dig ihjel. Og første gang er det godt at dø dig. Har du allerede solgt din sjæl? Det er nu det går ned, og det sejler for dig. Men heller det hans, end det din mor. Jeg får dig ingen rahmi her. Alle sammen er ved slå dig ihjel.